Godt. Jeg er lige blevet guidet til at foreså en indvielse til den her ny energi. Og da det er her, jeg står ved Porskær Stenhus cirkel, jamen så er det her, det skal ske. Og jeg er forbundet med med Clavercairn i Skotland, hvor jeg jo første gang stiftede bekendtskab med den her såkaldte omvendte fødsel energi. Og jeg ved ikke, hvad der skal ske. Jeg ved bare, at jeg skal lade mig guide og gå ind i rummet her af stencirklen. Gå ind, hvad skal vi sige, lige præcis gå ind i fødselskanalen. Gå ind i livmoren. Og så ser vi, hvad der sker. Jeg synes, I skal følge med nu, og I skal mærke det i hjertet, hvordan hjertet faktisk åbner sig. Så læg mærke til, hvordan du har dit hjerte lige nu, mens vi går langsomt ind her. Gå rundt med uret herinde nu. Du lige præcis cirkler rundt. Læg mærke til, hvad der sker i dit skød nu. Dit skød bliver aktiveret. Det er rent faktisk. Bevæger sig nedad. Dybt ind. Ned. Vær hilset. Du kære hjerte i dybet, såvel som i højden. Dans. Dans dig åben, kære. Kære hjertebarn. Hjerteskød begynder at bevæge sig opad. At spiralen har vendt sig. Spiralen nu går mod uret. Hjerte. Mærk igen i dit skød. Lad hjerteskødet være forbundet med hinanden. Thank you.
digi shenurun digi mayana gana mayana rina nina nana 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 nana. Så er de begge spiraler, den opadgående, såvel som den nedadgående, den der drejer højre om, den der drejer venstre om. Mærk, at de er forbundet i et samlet lysvæld nu. Læg mærke til det i dit skød, såvel som i dit hjerte. At hjerte og skød er ét. Din ene hånd på dit hjerte igen, og den anden hånd på skødet. Og tak nu, tak dit hjerteskød, for denne fødsel i ny tid, i ny stjerneværens tilstand. Dit hjerte stråler som stjernerne i skødet. Det er tid til at gå ud. Det er tid til at blive født. Tak, påskære stenhus, for at byde ind til denne nye værens tilstand i hjerteskødet, i denne nye energi, hvor vi er sammen med disse nye stjernebørn. Sidste. Ja, smukt det er. Jeg takker også jer, som er med nu, og som er med på replay. I som har jordmoderenergien i jer. I som har det nye stjernebørns energi, vibration i jeres hjerteskød. Thank you.